og velkommen til den her video. I dag skal vi lave cupcakes, og det er reklame det her for Cake Creations. Og dem kan du følge på Instagram og på Facebook, og hun har også en hjemmeside, som vi kan sende link til i videobeskrivelsen. Men nu skal I bare se nogle fine ting, vi har modtaget, og vi skal som sagt pynte de flotteste cupcakes og spise dem her på denne her fredag. Og Malle, glæder du dig? Hva? Vi har lige åbnet kassen her, og hvor er der mange spændende ting. Hvad er det her, Malle? Er det kagecreme? Det tror jeg. Og hun er så sød. Og der er sin lyserød. Ja, hende for Cake Creation er så sød. Hun har bagt muffinskerne til os. Så vi skal bare selv pynte dem. Hun har bagt dem. Ikke? Det er simpelthen så sødt. Det var hende, der lavede kagen til din fødselsdag, ja, Sofia. Her. Ja. Med sødt pynt. Prøv lige at se noget sødt pynt. Det ligner unicorn. Jamen, det er der. Det er unicorn, I skal lave. Må og pynte. Må jeg tage den, som jeg skal lave? Nå, men vi åbner to kasser. Vi skal have masser af kager i dag. Vi åbner da også denne her kasse. Vi har masser af kager okay, i dag. Og så skal jeg så denne her blive efter. Nummenum. Og må vi selv spise, den vi laver? Ja. Okay, og jeg skal have gul creme. Vi kan lige tage alt op og stille på bordet, så vi kan se, hvad det er. Og hvad skal vi bruge dertil? Men det er sådan nogle poser, hvor man kan trykke smørcreme ud. Ja. Og så er der en pensel også her. Wow. Og jeg er sikker på, at de her kasser kan I andre også bestille os Cake Creation. Og vi lægger et link, så I kan... I selv kan bestille sådan en kasse hos hende. Det kan vi lave i videobeskrivelsen. Men jeg ved godt, hvad man skal bruge penslerne til. Ja. Men altså, der er jo sådan noget pulver der. Ja, der er noget pulver. Ja, man skal smøre det ud på de her unicorn, så det kan kun er hvide selvfølgelig. Ja, ja. Ja, det gælder om at pynte nogle rigtig flotte unicorn kager. Ja. Min skal være guld. Wow. Jeg har set nogle på YouTube, de har lavet sådan nogle der med de samme her, og så har de bare taget det der pulver og guld på. Okay. Okay. Så jeg ved godt, hvad man gør. Ej, hvor er det spændende, hva? Og så hyggeligt på denne her fredag. Jeg synes lige, at vi skal tømme den kasse der og tage den ned på gulvet. Så er vi ved at være klar, ikke? Der er flere unicorn til. Og du er ved at lave de tuber der til smørcreme. Ej, hvad er det hyggeligt. Ja, det er det. Så går vi i gang. Hvor er det spændende. Det kan du få, kan. Er det kagecreme, det her? Men det skal er icing. Skal jeg bare tage det her af? Pas på, ikke at tabe det. Du kan se, det er små lille stikker op. Det er nødt til at tage. Det er sådan noget pøft. Jeg tror, alt er spiseligt. Ej, prøv lige. Ja, det er det også. Men prøv lige at dufte den. Ej, Thomas, det her. Ja. Prøv at dufte. Man bliver faktisk ikke godt at møre det. Tak, Malle. Nej, det er meget. Jeg skal få gul. Ej, hvor det dufter fantastisk. Skal jeg bare tage min ske dernede? Altså, jeg kunne næsten spise det bare. Jeg kunne gøre det for mig selv. Du gør det for dig selv, Malse. Men ej, tror du ikke, du skal putte det ned i posen, og så sprøjte det ud? Nej, det skal jeg gøre. Det skal ned i posen, så du sprøjte. Så kan du bedre sprøjte det ud. Jeg sagde, man skulle putte det med en ske. Ja, og så dernede. Ja, ned i posen. Jeg kunne faktisk kunne gøre det. Det er rigtigt, Malle. Ned i den der pose med det. Det var på grund af, at jeg sagde fra, at man ikke skulle putte det der nu. Det smager godt. Ja, men det er også godt, vi alle sammen har vaskede hænder. Jeg vil lige spille på bordet. Nej, jeg tror altså, jeg skal have den lyserøde. Og nu vil jeg bare spise den hele. Jeg skal altså også lige smage lidt. Jeg har vaskede hænder. Det var godt. Ej, far, hvorfor må jeg smage hele? Det smager altså fantastisk. Vi kan ikke putte andre farver på. Måske skal man bare bestille sådan nogle kasser her hver fredag, Thomas. Ja. Ja. Yes. Se. Ej, hvor er det sjovt, Sofia. Ja, så er den klar til at... Ej, hvor det smager fantastisk. Men det var også den samme søde dame, Sofia, der lavede din kage til din fødselsdag. Ja. Som vi har modtaget det her fra Cake Creation. Så trykker du bare. Ja. Bare tryk til. Ej, den bliver flot, Sofia. Wow. Man skal nemlig bruge kræfter. Wow. Ej, det kan jeg ikke. Nå jo, man skal bare bruge kræft. Jeg har også lavet marine, så jeg har prøvet det. Ja, der skal man sikkert også trykke på sådan. Hvad skal jeg lave? En rund cirkel, så får du en med. Jeg tror bare, hun vil have, at det hele skal være gul, ikke Sofia? Ja. Nej, ikke det hele. Nej. Sådan her. Bare en ring måske, så skal der noget andet. Er det rigtigt, det jeg gør? Ja. Ej, Thomas, jeg vil låne den efter dig, for jeg tror også, jeg vil lave sådan en ring, som Sofia.
Nej, ikke min. Nej, så kan vi jo tage en anden farve. Ja, og det skal være lilla, jeg skal have. Kan du styre den på mig? Ja. Eller skal jeg finde dig? Du kan gøre det på min også. Jeg skal have lilla med den her. Jeg tror, jeg skal have en chokolade med den gule på. Altså, skal du også have sådan en rund ring? Ja. Eller skal du have små prikker rundt den? Nej. Jeg gør det samme som mig. Okay, jeg må ikke æbe efter. Jeg må ikke være wannabe Sofia. Jeg vil bare prikker rundt. Du er wannabe Sofia. Ja. Jeg tager bare prikker rundt. Prikker rundt, okay. Ja. Må du se mig? Ja, kigger skat. Det er sjovt at lege. Det er som om, man er konditor, ikke? Jo. Men det er den der, jeg skal bruge. Ej, var jeg egentlig god til det? Ja, du er. Men du er faktisk god til det bedste, det meste af det, du foretager det her i dit liv, skat. Hvad så? Ej, hvor er det flot. Tak. Nu vil jeg gerne se. Nu skal jeg låne en lille. Ja. Ej, Malle, hvor går det? Men man kan altså godt blande. Du er også god, Malle. Jeg laver en god rose. Kan du ikke se det? Jo. Ja. Hvad? Lille. Ja, hvad for en tut? Den tut. Ej, hvor ser det hyggeligt. Man skal ikke kunne se det. Den tut. Wow, ej, jeg glæder mig altså virkelig til at smage. Også mig. Jeg synes, det ser virkelig. Jamen allerede nu, når jeg smager noget, er det ikke også? Ja. Jeg har lyst til bare at guffe en muffin. Det ser så lækkert ud. Jeg skal prøve at smage en lille af endnu. Men jeg glæder mig til at se alle sammen op på fad, når de er pyntet. Skal du prøve det? Ej, jeg kan ikke få den her op. Jo, sådan. Nu er den her. Ja, det jeg vil jeg altså også. Jeg vil gerne låne den gule. Okay. Det bliver... Jeg har lavet kryds og bolle med Alafia. Ja, man kan jo gøre det, man har lyst. Okay, jeg prøver lige at gøre mig lidt mere umage at ramme inden for... Jeg skal den samme. Så er du klar til at bruge lilla? Jeg vil gerne prøve at se. Ej, hvor det smager. Jeg har bare lyst til at spise min kære nu, Malle. Mor, jeg er nødt til at vaske den. Det er altså... Skal jeg slikke den? Vi må ikke slikke den rent. Ej, vi må eller vaske den. Ja, du kan selv slikke den. Men den smager fantastisk. Det er så meget smart med de her poser her, ikke? Ja, værsgo. De er rigtig smarte. Prøv at se, det er vigtigt, du lige holder herop, så ikke, for ellers så ryger det bare den vej. Tryk til. Tryk til. Kan være, at far skal hjælpe dig, hvis det er. Skal jeg hjælpe dig? Nej, jeg prøver lige at se. Ja. Så giver du en gas. Ja. Åh, det er godt, Sofia. Ej, jeg kan ikke. Den skal være over det hele der. Hvad er det? Nej, kun lige i den runde cirkel. Sådan her? Ja, sådan der. Sådan der. Det er jeg Okay, men nu skal jeg bruge den lyserøde. Jeg vil gerne låne den lille efter dig, Thomas. Ja. Jeg skal låne den lyserøde. Ja. Jeg bruger lyserøde. Skal jeg putte på, eller vil du sætte? Jeg vil gerne sætte. Far, jeg låner. Prøv at se, hvor flotte mine er indtil nu. Jeg synes faktisk, de er meget flotte mine indtil nu. Mor, skal man bare tage den her flotte farver af? Ja, rigtig flotte farver, og det smager fantastisk. Nå, det vil du gøre, ja. Yes. Okay, nu skal jeg godt nok kigge på, men det er bare resten. Hold da op, Sofia. Hvad er det, du har gang i nu? Jeg skal farve engjørning. De der små rum. Du må ikke gøre det på den alle sammen. Det er ikke os alle, der gider have den farve. Nej, det gider. Men jeg tager så kun på en. Det er bare lige så fedt. Mor, så er det mindre med marings. Altså, det her, det er sgu kun af, vi laver marings ind i 3. klasse i rummet. For langt så snart. Ej, jeg fejrer det jo bare væk. Ej. Det er sjovt. Man kan købe sådan en æske, og så kan man selv pynte. Det er en genial idé. Hvad? Er det en god idé? Jo, det måske skal vi meget til at bestille sådan en kasse, og så kan vi hygge med det. Det er en super idé. Så øver børnene også i finmotorikken her. Ja. Ej, den er flot, Malle. Nej, jeg mangler noget her. Wow, ej, den er flot. Ej, Den var lidt... Flot, Malle. Hvor går du også, Sofia? Hold da. Ja, jeg vil gerne bruge den. Wow, er det et bolsje, den der indhjørnehorn, eller hvad er det lavet ud af? Jeg tror, det er... Det er marcipan. Ja, er det sådan noget marcipan, eller fondant er den der? Nej, jeg gør det bare lidt klart. Det er fondant. Ej, hvad er det altså sjovt, at man sådan kan pynte sin egen muffins, ikke? Virkelig, virkelig sjovt. Så, nu skal der noget lyserødt på her. Nå, jeg skal lige... Ej, det falder af det her. Jeg skal lige styre det her. Så kan du lægge der. Madde, skal du bruge den her farve? Du er god til at lade de der blomster, Thomas. Tak. Du kunne faktisk godt være konditor. Ja. Du kunne faktisk også godt være kok. Du kunne have mange titler. Ej, det ligner en blomst. Ja. Ej, hvor er det fint. Far vil gerne være pilot. Ja, han kan også blive pilot. Han kan blive lige, hvad han vil være. Man kan, hvad man vil.
Hold op, Malle, hvor den blev flot. Jeg prøver sådan at få sådan et lille tårn her. Hold op. Også din, Sofia. Du har fået lavet dit indhjørninghorn. Hvad er det? Må jeg se. Burde du rødt med en god prik for ham? Det er på grund af, at det skal være magi, mor. Sådan at det skinner. Magi? Ej, magic. Det er det rette ord. Åh, Sofia. Ej, Sofia, så pænt. Wow, den er også flot. For det første har jeg ikke sagt, jeg er færdig at lave det, fordi jeg finder det. Hvad er det, Lone, den der... Ej, Malle, du er helt rød ved dine øje. Prøv at dreje dit ansigt om med Sofia. Ej. Du er sminke. Kan lige tørre dig her med øje? Jeg har ikke sminke. Jo, det er det der, eller ikke sminke, det er det der pulver. Chokoladepulver. Nej, det er det der pulver. Det der. Ja. Nå, nu vil jeg altså også lave noget fint. Er det marcipan? Det er ikke på grund af nogen støde, Mar. Det er bare på grund af det der i pulveren også. Ja. Nej, det bliver helt magisk. Mig lille hans, ja, selvfølgelig. Det bliver helt magisk. Jamen, det er ikke så, det er ikke så, altså, det er ikke så nemt at få på i hornet. Ej, hvad ser din flot ud også? Tak. Nå, hello, så skal jeg også hornet. Lige have, når du bruger penslen. Nå. Jeg vil være lidt smidt. Må jeg også bruge, jeg skal bruge det. Det som jeg gør. Nej, jeg skal ikke gøre det ligesom dig. Jeg skal bare farve ørerne. Nå, det gør jeg, inden jeg satte den på. Ej, Malle, jeg kunne spise din kage en bid. Ja. Også din. Jeg tror, du ikke ville have, at jeg skulle gøre det. Du skal gå videre med min anden. Ja. Åh, for det er flot. Åh, må jeg se din? Åh, ja, altså. Wow. Mor, du skal lige have for det her. 3, 2, 1. Tada! Wow, prøv at se Malles også. Prøv at se Malles. Åh, ja. Den er altså også flot. Ej, det ser ud som, der er ild i toppen der. Ja, det er meningen. Ej, prøv lige at se din tand, skal jeg. Ej, din tand er blevet rød, Malle. Ej, ja. Det er det der farve. Ej, det er farver. Det er også begyndt, at jeg gør sådan her. Jeg låner lidt den røde her. Den var flot. Ja, det synes jeg også. Mm. Det synes jeg også. Den er god til ørerne. Ej, den snart ikke mere i... Så den der, nu bliver jeg færdig med den her. Ja, så skal du til en af de andre. Vi har tre hver, ikke? Ja. Og det er stort arbejde. Jeg kan lave den her nu. Åh, Sofia, du går da helt amok med det der. Hvad skal jeg? Jeg er noget med den næste. Hvorfor er det næsten alle bruger lilla, når jeg ikke gør? Jeg skulle prøve alle farverne. Det skulle jeg også. Jeg skal lige lilla. Altså, min lilla, den er herinde, så den er blevet her. Ja, okay. Så kunne du lige så godt være på lyset over det hele, så det ikke spilder lidt. Er det ørerne, du maler nu? Det er ørerne. Lad mig tænke. Mm. Hvad synes du? Er det flot? Ja, det er så flot. Jeg synes, far er så pæn, og Sofias og mors. Tak. Jeg synes også, din er flot. Og synes du ikke engang til mig? Nej. Ja. Wow, det er flot. Mors, kunne du tage, lave engjørning af horn på din? Jo, jeg skal lige komme i gang. Det er også, fordi jeg optager. Der skal mere lyserød i den her. Skal der mere lyserød? Det er rigtig sjovt, synes jeg. Jamen, det kan være, jeg gør. Jeg kan bare lige hurtigt smøre det ud med den her. Og det smager lige så fantastisk, som det ser ud. Ja, så I kan bare skrive til Cake Creations, hvis I vil bestille sådan en kasse her hjem til jer. Kan vi ikke også smage hinanden? Ja. Vi lægger links i videobeskrivelsen, hvis andre vil købe sådan en kasse her, og de selv kan lave det her. Fordi det er da en god idé at lave med sine børn. Skal jeg putte den ned i posen? Eller? Det er også det, når der er det her corona, så er det jo godt at lave noget, der er hyggeligt. Lige nøjagtigt, Malle. Lige nøjagtigt skært. Så, er du færdig med dine, Thomas? Ja, og jeg har inspireret min datter, siger hun. Jeg er ved at pensle mine der, horn her. Der er ikke nogen, der har sagt, at det er dig. Bliver du ikke inspireret af din daddy? Nej. Nej, ikke. Nej, det troede jeg ellers. Fordi du praler, skat. Nej, du driller bare. Nå, se lige her. Så har jeg malet min indhjørninghorn her, og jeg maler lige det sidste indhjørninghorn. Og hvor går det her med Malle? Den der, så skal jeg bruge den lyserød. Du får den her. Ja, tak. Jeg lægger den der, ikke? Er det dejligt at lege konditor? Det er sjovt. Mm. Det er rigtig sjovt. Og det smager fantastisk. Ej, det så først man går i gang med at smage på det. Uha, ja, det smager rigtig godt. Så er det svært at... Hold da op. Hvad, jeg kan godt lide det. Ja, ja. Det er da også flot.
Nærmest selv lavet et unicorn-horn. En unicorn-horn, bare. Ja. Er der ingen, der begynder på den orange her, eller hvad det er? Orange? Nej, jeg tror, det er bronzefarvet. Ja. Skal jeg hjælpe dig? Nej. Nej. Det er faktisk sjovt at lave det her. Det er super sjovt. Er der en... Vil du have en pensel? Ja. Det er så sjovt, og det kræver også meget koncentration alligevel, ikke? Tak. Jo. At male det her. Må man da ikke bruge det her til kagen, fordi det synes jeg bare. Hvad siger du, Malle? Jeg bruger det altså også lidt til kagen, på grund af det synes jeg bare flot. Du må gøre lige nøjagtigt, som du vil. Det er dig, der laver din egen kage. Og du er også ved at lave sådan en farve unicorn. Nu skal jeg bruge bronche. Måske mig. Hvad er sjovere? Jeg skal altså lige smage lidt mere af det her gule, hva'? Ja, men det her gule, ikke? Ej. Ja, det smager fantastisk. Jeg når ikke videre, hvis først jeg begynder at spise det her, ikke? Ja, men så... Nå, ja. Det smager... Åh. Oh. Den, der bruger bronche. Nej. Fantastisk. Okay, nu skal jeg bruge guld, mor. Guld? Jeg har lige en unicorn i. Altså... Det er din egen unicorn, mand. Nå, blander du det? Ja. Nå, Sophia, så får jeg bare en hvid en her. Ja, det er også det, jeg også kunne tænke. Du kan også bare pensle den bagefter. Ej, det dufter det her. Ej, det her er også. Det dufter mig op. Der er ikke, der gider at bruge den flotte brune. Jeg har den. På min? Nej, det er altså ikke så ud. Nå. Ej, den der brugte jeg, Malle. Jeg brugte den brune. Nå, det er meget med det. Hold da, hvor er det flot, hva'? Jeg prøver blandet med dem alle. Tre. Ja, altså det jeg havde tænkt på, det var sådan at lave sådan en, den, det her brune en, den skal være ned, og så skal der være en, og så skal der nå, være en. Nå ja, det er smart, ja. Det synes jeg bare. Det er smart. Ej, man kan næsten ikke sådan noget guld. Nå. Jeg tror, det giver det sådan lidt glimmer, ikke? Nej, fordi jeg optager så far nu til at farve mine ører. Ja, farve dine ører. Og hjælp mig lige med at putte det sidste pynt på min kære. Nu fik du pustet det hele ud af din... Og mit revier moussonbord. Det går nok. Det vi tørrer bordet bagefter. Toppen, så rører det ikke... Ja, vi må tørre bordet bagefter, ja. Så må vi slikke bordet. Med alt det sukkerstads. Og jeg er lige nødt til at vente på, at der bliver en pensel ned. Ja. Jeg har glemt at tørre den af. Ja. Jeg glæder mig til at optage fadet bagefter, når alle vores kære står på. Det var altså også. Hvad farve? Du bestemmer. Jeg bestemmer. Wow, Malle. Jeg har kunstnerisk frihed. Ja. Siger du? Siger jeg? Ja, det siger du. Nå, nå. Men det siger vi andre ikke. Nå. Det smager lidt specielt. Det smager fantastisk. Men det er det her, det smager... Åh, oh, ja. Det smager makeup. Ja, jeg tror ikke, man skal spise det bare. Jeg skal nok heller ikke sidde og sluge alt det der. Det er jo bare, når man lige pynter mig spændt, ikke? Okay. Det er ikke sådan, man skal. Men jeg lover jer, det der har jeg slikket, og det der, og det er mums. Ja. Sådan der. Skal du ikke have noget mere glimmerværk på? Jo. Jeg har nok glimmerværk på. Okay. Må jeg prøve at kigge på? Prøv at se. Hvor magi er. De er så flotte. Alle dem, jeg laver, synes jeg er flotte. Jeg kan simpelthen ikke vælge, hvad jeg finder der pænest. Jeg synes, den her er pænest end den her. Mm-hmm. Jeg synes, de er fint begge to. Sofie, jeg synes virkelig, jeg har været kreativ. Ja. Det er bare, at jeg havde nogle øjne og mund. Ja, det var også det, jeg havde på. Mm-hmm. Det kunne du have lavet med... Ellers kunne jeg ikke lave rigtig unicorns, og jeg har lige lavet hår til den. Nå. Det kunne du have lavet med den der... det der, der kommer ovenpå. Nej, sengen. Tak for det. Man kan bare bruge sin fantasi. Så er der masser af øjne og næse mod mig. For jeg skal bruge en runde til øjne. Til lilla. Ja, øjeblik. Jeg er lige i gang med noget her. Ja, okay. Jeg kan godt farve den, hvis det skulle være. Jeg kan bruge lilla. Jeg er næsten færdig. Ja, næsten. Jeg mangler bare øjne og så mund. Munden skal være lyserød selvfølgelig. Og øjne skal være lilla. Er de færdige, dem her? Skal jeg stille dem over? Må jeg se? Ja, nu er de fine. Jeg skal den her over. Ja. Ja. Den her. Wow. Kommer jeg altså lige derover og optager vores fad. Vores fredagsslikfad. Okay.
Wow. Jeg skal bare den her til lille. Ja. Jo. På denne her fredag eftermiddag, hvor vi får lavet de fineste cupcakes. Hvor fik jeg at lave hår på den? Ej, hvor fint, Malle. Hvor fik det regnbuehår? Åh, det er regnbuehår? Ja. Ja. Og nu brugte du det lille. Ja. Ja. Så flot. Ja, okay. Må jeg se, Malle, hvad du laver? Ja, jeg laver den hår. Ej, hvor er den flot. Den mangler nogle ører. Skal jeg sætte den her, og du også lave? Ja. Ej, er du kreativ. Du ligner sådan en flamme på toppen. Det er magic. Magic. Magik. Thomas, kan jeg komme bag dig? Er der ikke mere lyserød? Fordi jeg tænkte mig, at der også skulle være lyserød hernede. Der er lyserød derovre. Men jeg skulle bruge lyserød ned i den her. Jamen, vi har puttet det alt sammen ned i den derovre. Men det, man, du kan selvfølgelig bare tømme den der ned i. Sådan der. Ja. Så er det godt. Åh, den er flot. Det kan jeg da godt prøve. Så. Hvor er du god, Malle. Det skulle jeg lige sammen. Wow. Prøv at se, hvor mange vi har fået lavet allerede nu. Jeg ved bare ikke. Hvor er de flotte. Du stresser mig. Barne. Nu skal jeg bruge lille af denne her, og så vil jeg gerne have den lyserøde over i den anden der. Og skal jeg ikke putte den over i den anden? Kom og gang. Det skal starte. Så er Malle i gang med sin sidste cupcake. Jeg vil have en af mine egne, og så vil jeg have to af jeres. Ja. Hov. Du tror da ikke, jeg går af med min? Jo. Jo, det er du nødt til. Ja. Den her kunne jeg ikke. Som familie vi dele, ja, og mor tager det hele. Jeg synes også, I har prøvet meget mere det der gode icing på, end jeg har. Ja. Er du galt? Hvem har lavet den der? Den er for vild, den der. Åh, oh, den er vild. Den der, ja. Den har jeg lavet. Den der er for vild, den skal jeg have. Hvad har min? Den der vil jeg selv have. Ja, den er også god. Den der vil jeg selv have. Ja, selvfølgelig. Vi skal nyde hver en bid. Ja, det er klart. Det er da helt klart. Og Malle er i gang med sin sidste cupcake. Det bliver sådan en, der skifter farve, når man tykker i den. Og det er så smart i æsken, var de her muffins lave. Så vi skulle bare selv pynte dem. Ja. Vi skulle ikke selv bage muffinsene, de var lave. Det er på en måde lidt dejligt. Det er dejligt. Ja. Den her blev grim. Fordi det er ligesom faktisk lidt det sjovere, det der med at pynte, ikke? Jo. Må den ikke være grim med øjnene? Nej, den er så flot, Marcel. Hvor er den? Jeg kan ikke se dem, skal jeg? Det er det, der streger. Nå. Den er så fin. Nej, den er så fin. Det er sådan et par punky hår. Hvad skal den her? Punky hår. Kan jeg ikke bare smøre ud? Er den færdig, den her? Nej, den skal lidt mere pynt. Ja, skal der ikke den mere, er lidt fesen af den, ikke? Åh, skal det mere... Den her brækker sig. Den brækker sig i regnbue. Okay. Så den har slugt en regnbue? Ja. Og nu er den flot. Den har stadig ingen øjne. Du er stadigvæk at gøre dig umæg, Malle, her til sidst. Det her var flottere. Ja, det var flottere. Hallo, er det ikke umæg, at den rækker sig? Måske. Nå, du skal lige have en rørgardin. Ja, min skal da lige være lidt bønere. Den her skal jeg have. Ja. Og den står hernede inde. Far lige ved at male nogle ører til mig. Det jeg synes, det var, om der var lidt flere farver på grund af det der regnbue. Mm-hmm. Man må bruge sin kreative fantasi. Ja. Oh my god. Det er da også fint, der er pensler og muligt med, så kan man selv lige male. Jeg synes, det er så sjovt. Så min sidste muffin. Så god en idé. Jeg tror også, hun er meget spændt hen for Cake Creations. Ja. At se jeres muffins, hvor fine de bliver. Det har hun skrevet til mig. Den er flotte stjerne, jeg nogensinde har lavet. Åh, den er også flot. Oh. Og se, der er de der skyer i lilla, og så er baggrunden lyserød. Jeg synes, den er virkelig flot. Ej, det er ligesom, den har sådan en frisør. Ja, det er hår. Kan ikke se det? Hår. Ja. Det er hår, ja, og der er nævnet. Ej, det er så fint. Og så jeg har ligesom prøvet at lave sådan en manke her. Jeg synes, det er så. Jeg ved godt, hvad manke er. Det er hår. Ja, det er håret på hesten. Mm. Den har også lavet hår. Ja. I er gode alle sammen. Jeg glæder mig mest til at spise det nu, for at være helt ærlig. Åh, ja, du laver en spiral rundt. Hov.
Det ligner en regnorden. Det må du ikke sige om Sofias flotte kage. Nej, det er lige meget, fordi jeg skal alligevel bare lade korset du der. Okay, så tror jeg... Åh, Malle, du tabte en klat for oven. Det rører sådan en forkert vej, Malle. Nej. Det rører ud begge ender nu. Jeg skal bruge den der. Det er bare hver barns drøm på at se på spor og få lov at lege konditor for en dag. Det er også sjovt. Men der er for en dag, vi har ikke gjort det hele dagen, vel? Nej. For en hel dag. Ja, at lave det. Er det hårdt? Ja, men prøv lidt ondt i hænderne. Det er hårdt arbejde. Det er godt nok ordentligt, du laver her til sidst, Malle. Ja, ja, for grund af, det skal jo være en piste. Ja. Den der tror jeg slår den her. Hvad tror du? At den der, den slår den her. Altså, du tror, at den der, den... Du tror ikke, du kan lave en, der er lige så flot som den her? Nej, fordi den der, den vinder den der. Den er også blevet virkelig flot. Nej, jeg synes alle sammen er flotte. Jeg synes, min første er alle sammen er flotte. Jeg synes ikke, man kan lave dem grimme. Nej, det kan man altså ikke. Jeg synes også, det er nogle flotte farver, hun har valgt. Ja. Til at man kan lave de her. Så fine. Meget friske farver. Ja, og det smager. Jamen, nu, jeg gentager, det smager fantastisk. Nu hvor vi ikke skal bruge det her til noget, så kan vi jo godt slikke på det. Ja, det må I gerne. Må gerne. Ah, det smager fantastisk. Jeg har også slikket de her, Sofie. Du kan bare slikke skålen der. Jamen, det smager så godt. Okay, det er, man behøver jo ikke et enhjørninghorn. Det kan jo lige så godt bare være en hest, ikke? Jo. Men det er bare flot med det enhjørninghorn. Nå, nu ved jeg, hvad jeg skal lave. Nej, det skal være lidt højere, siger jeg. Ja. Nu må du lige gøre det med her til sidst. Nu må du vist lige gøre det med her til sidst. Nu tror jeg også, vi er ved at nå vejs ende med alle vores flotte cupcakes. Okay. Skal jeg hjælpe dig med at pynte ind, Sofia? Ja. Yeah. Hvad vil du have på? Yeah. Har du lavet den? Nej, den. Hvem har lavet den? Så blev vi klar til at spise kagerne og prøve at se, hvor flotte de endte med at blive. Så flotte kager. Super kunstnerisk. Ja, det er det altså. Og, vi er også i gang med. Vi er gået i gang med at spise kagerne, og vi vil slutte af med at sige tusind tak til Cake Creations, som I kan følge på Instagram, og på Facebook, og på ens hjemmeside. Ja. Tak fordi I så med, og tak til Cake Creations, og til alle jer andre. Og der er link i videobeskrivelsen til denne her kasse. Hej, tak fordi I så med. Hej. Hej.